Jeg står sammen med revydirektør Janne Bol herude på den scene, hvor der er meget, meget stille. Og der skulle jo egentlig nu have været totalt meget gang i den, og det er der ikke. Men det nye hold til næste år, det er faktisk allerede blevet offentliggjort. Det er jo helt ny fremgangsmåde. Ja, men det er jo også nogle nye direktører, der sidder ved roret for første gang helt alene. Det er jo spændende for os, at det nu er det kun os. Det var sådan lidt mærkeligt, at vi ikke sådan rigtig fik sagt pænt farvel til Leif og John, men det har vi nu tænkt os at gøre noget ved til næste år. Så den her gang har vi gjort det på den her måde. Der har vi inviteret holdet til Sønderborg, og så har vi simpelthen taget alle de billeder, vi overhovedet skal bruge. Håber vi på, at vi har taget dem alle sammen. Og så har vi præsenteret holdet for pressen. Og holdet, dem kommer vi til at hilse på senere. Ikke nu, fordi nu kan du få lov at fortælle, hvem er næste års revyhold? Ja, men det er, der er mange overraskelser, vil jeg sige. Men en af dem, der måske ikke er den største overraskelse, det er Alone Rødbro. Hun er blandt os stadigvæk, og det er vi rigtig glade for. Og så kan jeg afsløre her, at jeg også selv i år på scenen, jeg ved godt, det kommer bag på mange, men det er jeg. Men på herresiden, der har vi skiftet ud. Og der har vi en ung fyr, som jeg så sidste år spille revy for første gang nede i Mindstrup, som ligger nede i Næstved, som hedder Jeff Sjærlund. Og jeg tænkte, ham der, ham skal jeg have med en revy på et tidspunkt. Og det blev så i år. Jeff kommer ud af Fredericia, af Musical Akademiet på Fredericia. Han er helt afsindigt sjov og synger fantastisk og er sådan en god energi. Og så har jeg jo simpelthen været så heldig, at jeg har fået lov til at arve Carsten Svendsen fra Cirkusrevyen. Carsten fik jo ikke sin store revydebut i København i Cirkusrevyen, fordi de jo ligesom alle andre blev lagt ned på grund af corona. Men Carsten sagde sgu ja til at være med hernede, og jeg har jagtet ham i flere år, og nu lykkedes det. Så tak for det. Ham kan I glæde jer til. Og så sidst men ikke mindst, så har vi så valgt, vores tids svar på dig er jo Campe Otto. Nemlig Jesper Lundgaard. Og Jesper og jeg har aldrig arbejdet sammen. Vi har hilst på hinanden en gang for mange år siden, og så har jeg set ham spille revy i Rottefilden i Svendborg, og det tænker jeg, ham skal jeg huske, det er han rigtig god til. Så det er sådan et godt borget hold med tre helt nye herrer, der slet ikke har været hernede før. Så det er i den grad nye tider. I år blev lidt stille, men næste år er der altså knald på. Ja, vi laver larm. Altså nu har vi lige haft foto i dag. Der har godt nok været god stemning, og der er blevet larmet meget, og vi har grinet rigtig meget. Og det kan jeg mærke, at vi har lagt i kakkeloven til, at vi får en rigtig sjov sommer i 2021. Kemien er jo noget af det vigtigste, når man laver revy, og den er i hvert fald til stede. Det kan man jo mærke, når man er sammen med, ikke? Ja, det må man sige. Og det er jo altid noget, fordi herrene kendte godt hinanden, men de har aldrig arbejdet sammen. Og Jesper har arbejdet med Lone, men ikke med mig. Carsten og jeg har sgu arbejdet sammen en gang, men så kunne Carsten ikke. Jeff og jeg tror jeg heller ikke har arbejdet sammen, så det har været meget sådan på kryds og tværs, folk ikke kendte hinanden. Så det var jo lidt af et sats, at vi pludselig stod der, men det er gået over al forventning, altså det er det. Så vi kan glæde os til en revysæson 2021 bliver det så. Den her snakker vi ikke mere om, lad os aftale det. Men Janne Bol, tak for snakken her, og held og lykke næste år. Tak skal du have, Flemming. Godt på vej med Flemming, Als Classic FM.